I løbet af de næste cirka 3 minutter vil vi vise dig, hvordan du på enkel vis sætter dit Commodore fortelt op. Start med at lægge gulvtæppet foran campingvognen. Læg alle stængerne ud på tæppet og læg dem der, hvor de skal bruges. Nu kan du pakke teltduen ud og begynde at trække det gennem teltskinnen på campingvognen. Hvis du synes, teltduen ikke rigtig glider i teltskinnen, kan det anbefales at sprøjte den med Aquatex. Teknikken er herefter, at den nederste hånd skubber, mens den øverste trækker. Disse fix-on-beslag skal nu sættes på teltet helt oppe under taget. De skal sidde der, hvor tagstængerne skal monteres. De kan let flyttes og justeres senere i opstillingen. Nu kan du samle de forreste stænger og sætte dem op i teltets forreste huller for oven. Begynd altid med den midterste tagstang, som sættes fast i fix-on-beslaget inde ved campingvognen og dernede samles med stængerne forrest i teltet. Herefter gør du det samme i begge sider. Sidebenene sættes i fodstropperne og justeres i højden. Juster stængerne hele vejen rundt, så forteltet begynder at tage form. Nu kan du sætte pløkker i. De første pløkker sættes i helt inde ved campingvognen i begge sider. Dernæst pløkkes der ved de to forreste hjørner. Portalspærrene føres gennem løbegangene i portalen og monteres på de små portalstænger. Når spærrene sidder i stængerne, kan længden justeres. På grund af teltet og tagets størrelse er det vigtigt at montere de ekstra tagstænger, så teltet bliver helt stabilt. Nederst på campingvognen kan du påsætte understykket, som også pløkkes, så det slutter helt tæt mod vind og kulde. Endelig kan du sætte pløkker i hele vejen rundt i de mange stropper, så teltet slutter helt tæt. Der medfølger gardiner, som sættes på ved hjælp af disse små beslag. I begge sider sidder et ventilationsvindue, der kan rulles op, så du får frisk luft ind i teltet. Denne verandastang kan let sættes på mellem de to forreste teltben, således at vinduet kan åbnes. Det kan du gøre i begge sider. God fornøjelse!